The white is quiet. Trees are... Vi er alle sammen på jagt. Altid. Hele tiden. Jagten er et urinstinkt i os. Vi jager efter føde. Vi jager efter et godt sted at bo. Vi jager efter succes. Vi jager efter at være lykkelige. Når jeg har kaldt min udstilling for jagten, er det selvfølgelig oplagt, sådan rent visuelt, fordi jeg befolker mine malerier med mennesker og dyr. Men det er vigtigt for mig, at titlen ikke kun forstås sådan helt konkret jagt, som et grønt mand med orange hat, gevær og en and. I mine malerier arbejder jeg altid med balancen mellem idyllen og gyset. Det er meget forskelligt, hvordan beskueren ser mine malerier. Er det gyset, som bliver set med det samme, eller er det idyllen? Det er meget interessant for mig at observere. Efter min mening findes både himmel og helvede alle steder. Det drejer sig bare om at være et sted længe nok. Og hvis ikke mine malerier kunne opleves både som idylliske og uhyggelige, så ville de for mig ikke rumme noget, der var rigtig interessant. Jeg synes, det er for nemt kun at lave uhyggelige malerier. Jeg ville nemt kunne smøre lidt blod i mundvigen på et af pigebørnene, og så ville malerierne helt sikkert vække gro blandt alle, der ser den. Men jeg synes, det er en skam at bruge sceneblod på den måde, for så ville jeg fratage den mulighed, det er at opfatte malerierne som idylliske. Og jeg synes netop, at det er der, i det pendul, der svinger mellem disse to yderpunkter, at det hele sker. Og jeg har opnået noget af det, jeg jager efter i mine malerier. Jeg elsker at fortælle historier, fordi livet jo er opbygget af alle de historier, vi hver især repræsenterer. Fortællingerne i mine malerier er aldrig fortalt til ende. Jeg forsøger at slippe mine pensler lige der, hvor der er lige langt fra begyndelsen til slutningen. Lige der, hvor der er point of no return. Jeg bygger mine malerier op nærmest som en scene med dekorationer og statister og hovedrolleindehavere. Hvem der er hvem, er op til beskueren. Det er min opgave at lade maleriet med så meget spænding, at det gerne skal gnistre, når man går forbi det. Jeg ønsker, at mine malerier skal hive fat i beskueren og kræve noget af vedkommende.